Hej Lea. Nu vil jeg gerne lige vise jer sådan et rigtig, jeg føler mig rigtig sejt sæt. Et dejligt efterårssæt. Mega lækker kort jakke fra Novella. Halv uld. Mega varm, selvom den er tynd. Har fine lommer og nogle små jernknapper. Fin krave. Jeg har en basis bluse på for pieces, og den synes jeg bare er dejlig. Lige til sådan et par mega skønne leggings fra Gold Couture. Sidder sådan godt, strammer godt ind af høje. Jeg føler sådan, at, ja, at den holder på det. Og så de her overdrevet fede boots på Copenhagen Shoes. Så er jeg bare klar til at erobre verden. Hej, hej.